Kina. Jeg har brug for jeres hjælp. Ved I overhovedet, hvor Kina ligger? Okay. Jeg ved altså godt, hvor det er. Jeg bliver den nye kejser af Kina. Det vil Cleo umuligt kunne stå for. Og mit navn vil stå mejslet i historiens marmor. Åh, jeg elsker, når du ser det der. Du siger det så godt. Han siger det så godt. Hvorfor kommer folk altid rende og beder os om hjælp? Nej, og adre nej. Jeg tager med hende. Jeg har ikke andet at lave. Jeg stopper dig lige, prinsessen og jeg. Vi skal giftes. Og ved du hvad, Obelix? Du skal være min forlover. Han taler med hende. Han slager om os. Hvad laver I her? Ingenting. Nu skal jeg vise jer, hvordan man slås i Kina. Jeg er også forelsket. Jeg synes, der er for meget romantik i det her eventyr. Hej, Obelix. Hej, Littlefix. Elsker du mig, ikke? Ja, sig ja. Jeg elsker ham. Hører du? Hvad mener du med elsker? Hvad mener du med det? Hvor er de? Hvor blev Egypterne af? Ved du hvad, Obelix? Vi spiser for meget kød. Jamen, hvad vil du så spise? Grøntsager. Grøntsager? Grøntsager? Mm. Hørte du det, Idéfix? Grøntsager. Til angreb! Tak. Så lidt. Hvorfor tale, når man bare kan flyve? Svær! Sig mig, hvad er det her? Sidste gang kom du galt afsted. Ja, okay, okay. Prøv du bare at tage din møl tilbage, din lille skrænbasse. Det er ret let, for de er jo blind. Gå aldrig ud fra, at din mand ikke kan se, Buffet. Den så du nok ikke komme. Tada!